til damer. De siger, han går med dem i seng. Og damerne, de visker, Jensen tag mig. Men Jensen, han holder igen. For Jensen, han er et mandfolk, der ej blot tænker på det. Han tænker på avancement og på velstand, og når naboens ny Chevrolet. Men Jensen, han tror på prestigen, og på, at han ikke bliver glemt. Han taler om socialismen, i hvilken hans indblik er stort. Men han tror på imperialismen, hvis han sådan ligefrem bliver stort. For Jensen fornægter nemlig ikke signalighed og position. Han gør skam stolt i andres blikke og vinder enhver diskussion. Dog Jensen ved godt inderst inde, at et eller andet er galt. Men idealisme og veludført elskov, det forkommer Jensen banalt. Og damerne ude på flisen, de visker om Jensens potens. Og på, at han ikke bliver at han ikke.